Velkommen til Simple One. Jeg har et 20 tommer Anatolian Sparkle Ride. Det er et ridebækken fra Anatolians JC-serie, som er sådan på overfladen her. Det er delvis drejet med fine riller. Der er stadigvæk lidt råt tilbage. Koppen på oversiden, den er fuldt drejet. Vender vi det om her, så er det fuldt drejet på undersiden, med undtagelse af koppen her, som er helt rå. Det her bækken, det vejer 1778 gram og har et C-nummer, der hedder A30372. Og lige præcis det her bækken, det kan du købe på Simple One.